Værsgo. Borgmester Holger Skov Rasmussen, anlægsloven for Femern-Bælt-forbindelse blev vedtaget i dag. Mm. Hvilken betydning får den for Lolland Kommune? Ja, først og fremmest vil jeg sige, at det er jo i hvert fald en glad borgmester, du står med her lige nu, ikke? Og det har helt selve det byggeri, det glæder vi os rigtig meget til, og det har kæmpe betydning for Lolland og Lollands fremtid. Vi kan i hvert fald sætte et nyt paradigme, en ny kurs for Lolland i forhold til fremtiden, og det vil vi benytte os af. Alle de arbejdspladser, der kommer til, der vil vi selvfølgelig forsøge at efteruddanne og få så mange af vores ledige medarbejdere og ledige borgere ind på den arbejdsplads. Der er jo endnu nogle hurdler, der skal overstås. Ser du dem som så sværere, at det måske kan forsinke processen endnu en gang, og måske ligefrem vælte projektet? Nu er vi nået så langt med, at anlægsloven den er vedtaget af det danske Folketing, og det betyder, at hvis der skulle opstå forsinkelser mere end vi kommer i gang til foråret 2016, så sikker på, så vil man igen fremrykke nogle investeringer, fordi vi er så langt frem i processen, så jeg kan ikke forestille mig andet, at Femern byggeriet, det bliver til noget, men det kan selvfølgelig godt komme nogle benspænd ind, som gør, at det kan blive forsinket nogle måneder, og så må vi jo bare fremrykke nogle aktiviteter, det er jeg sikker på, at folk kan tænke også med på med den beslutning, jeg tror, det er. Men på den lange bane, du er optimist? Jeg er slet ikke i tvivl om, at det her det bliver en realitet, og vi er så tæt på nu, så vi taler altså kun måneder. Tak skal du have.